Præsenterer lige Hvilken chili er det? verdens stærkeste chili. Den hedder en Shundi Hundi. Den er brav med Alt det her chili Claus og verdens stærkeste chili med vindstyrke 500. Det er der ikke noget, der hedder. Det her det er rent stormvejr. Og det er ikke kun i munden, det er også når det skal den anden vej igen. Vi har lavet en cocktail på Balthazar Champagne Bar med lige netop den her chili i. Så det skal I prøve, det er en ting, der er helt sikkert. Nu skal vi smage på det. Jeg kan allerede mærke det, det er helt uhyggeligt. Godt nu! Chili Claus siger, man lige skal skylle den. Du skal ikke skylde den så meget. Vi har læst, at den her chili den er så stærk, at man skal dyppe den i 10 liter suppe. Så bliver det til en stærk suppe. Held og lykke med det. Så er noget, tror jeg. Hygge. Åh. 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 Jeg har det i hele munden. Åh. Åh. Den er stærk. Den er så stærk af selerne. De springer. Det lyder noget som om en tysk pornofilm, det der. Kan man godt se det stærkt? Ja. Du er helt Det er ikke engang sådan. Jeg kan lukke chilien herover. Der står midt i munden. Hver gang jeg prøver at trække luft ind, så er det som om det gør det værre. Er det rigtigt? Ja. Der har ikke været igennem øret. Har du virket? Jeg er ikke mere. Jo, i øjet, tror jeg. Jeg slukker den, jeg kan. Skal jeg løse den? Nej, jeg venter. Hold vent. Hvorfor gjorde jeg ikke bare det hele i går? Jeg ser, når de så ringer ikke ud. Jeg tror, det bliver en lang vagt, Andreas. Jeg kan mærke. Jeg kan mærke hver eneste pakke i min sexpack. Skal lige opstå lidt, tror jeg. Kan man se det? Gør den helt rød? Ja. Du har også rød rundt om øjnene. Og hvad? Om øjnene. Jeg kan ikke mere.